Yep. To gange lort har fået øjen igen. To gange afføring. Jeg ved ikke, hvordan vi skal sige det her. To fyre har fået øjen igen, det må man nok hellere sige sådan. Fordi det andet, det er jo banderi, og det har vi ikke på min kanal, det ved vi godt. Vi har siddet og kigget lidt på vejrudsigten, og vi kigger lidt ud af vinduet, og det hele ser bare trist og øveagtigt ud, og det er faktisk... Det er lidt deprimerende. Ja. Så vi er kommet frem til den konklusion, at vi tænker, vi vil skubbe det til hen omkring sommerferien. Og så tage hans musikvideo der i stedet for. Når der ligesom er kommet blade på træerne, og der er kommet bedre vejr, forhåbentlig. Og så samtidig så er jo så sommerfyret også. Så har jeg jo lidt mere tid at gøre godt med jo. Så kan han jo ringe i de der 6 uger og sige, nu har vi godt vejr, så kommer du herned. Jamen, så kommer jeg lige herned. Så må vi se, om det ikke kan bedre passe sammen på den måde. Så desværre bliver der ikke optaget video den her omgang. Eller musikvideo. Og det er vi selvfølgelig kede af, men altså, vejret er vi bare ikke herover, og bliver der heller aldrig. Og det ved vi alle sammen godt, for ellers var det ved Danmark godt nok se mærkeligt ud med lokale regnbyer her, og snestorm der, fordi der er nogen, der gerne vil sne, og sol, fordi der er nogen, der gerne vil sol, og 32 grader. Altså, folk vil have hver deres lille vævesigt hængende hen overhovedet, ikke? Fuldstændig se mærkeligt ud. Så, men heldigvis så har det overhovedet ikke været spild, fordi vi har Dallas et godt overblik. Må vi kigge? Ja, det må vi gerne. Vi må gerne kigge. Vi har Dallas et godt overblik af, hvordan vi gør det. Vi har nogle lokationer, hvad vi kan gøre sådan i videoen osv. Og så har vi det egentlig op og haft det skide hyggeligt. Altså, det kan man bare se på bordet stadigvæk lidt. Der er lige lidt efterlandskaber. Så vi har haft det hyggeligt, og det har været rigtig, rigtig rart. Og vi har fået, som sagt, produceret et eller andet, som vi har et udgangspunkt til næste gang, når vi ses. Sådan, så vi ikke står helt på bar bund og skal starte forfra. Så det er jo et eller andet sted en positiv ting. Og så ved jeg faktisk ikke, hvad der skal ske i dag. Jeg kan ikke lige helt finde ud af, om jeg skal tage hjem, og så sige, det var det for denne gang. Eller om jeg skal blive, og så kan man få... Og så... Jeg ved ikke helt, om jeg vil tage hjem, eller om jeg bliver her, og så ser jeg, hvad filen aftenen bringer, og så tager hjem en gang i morgen, når jeg har fået hovedet på plads igen, fordi jeg kunne godt forestille mig, at det med en mokai eller 37, og noget bajer og noget bajer og mokai. Det rimer altså godt. Det har et sving over sig. Præcis. Yes. Så hvor vi er henne lige pt, ved jeg ikke. Vi bearbejder tanken. Og så tror jeg, vi går med det. Og så kan jeg ikke sige ret meget andet, end vi ses i næste klip. Og det klip, det må jo så være det, der afgør, hvad der er sket. Og ellers så kører jeg hjem, og så sidder vi på turen hjem i bilen, og så sidder vi der og snakker og hygger og forsøger at holde os vågen. Vi skulle jo sidde og redigere hans video her i går og se, hvad han havde fundet på og sådan noget. Der var faktisk nogle rigtig, rigtig fede ting. Så det var noget med, at vi endte med at komme i seng omkring klokken 2, tror jeg, det blev. Og så vågnede jeg klokken 8, og så måtte jeg jo så sige, det var jeg for tidligt. Godnat, Brian. Så lukkede jeg øjnene igen. Jepper. Det var fjollet, Brian startede ud med sådan en. Klokken er 18.02, og Brian han tænkte sig at tage hjem. Jeg har været hernede et par dage nu, og vi har egentlig ikke rigtig fået... Vi har ikke rigtig fået lavet andet end det planlægning der. Men så har vi hygget os, og vi har lært hinanden at kende. Ja, ordentligt, den er for en gang skyld. Fordi at sidste gang der... Vi var så mange, vi kunne ikke nå at lære alle hinanden at kende der jo. Til hjemme ved Coach Indberg jo. Ja. Og ja, du kom senere på det her tidspunkt, og du var så en af de første tog hjem. Kan det ikke passe? Jo. Ja. Men i hvert fald, jeg er fucking glad for, at Brian han kom herover, og vi har været det tredje dag nu, jo? Jo. Yes. Og vi har haft det hyggeligt. Altså, det har ikke været uden spild. Altså, for det første, vi har lært hinanden at kende, vi har haft det virkelig hyggeligt. Og så har vi fået lagt en plan for, præcis, hvad der skal ske næste fik, gang. Præcis, og så fik vi gjort noget ud af det, hvad Brian faktisk kom for. Men på ingen måde spildt. Vi har haft det rigtig hyggeligt. Og vi har heller ikke for, altså som sagt, vi har ikke fået lavet de her optagelser, som vi gerne ville. Og det er der, vi tænker, at spilden den måske kunne have ligget. Men igen, som vi sagde, vi har brugt spilden til noget andet og fået noget positivt ud af det. Præcis. Så det tænker jeg, det er det, jeg vil lade de gyldne ord herfra. Det næste, det er nok mig nede i køretøjet, fordi jeg har slæbt 2 gange herop. Så jeg bliver nok nødt til at slæbe 1 gang, hvis jeg skal have det hele med. Og så kan I altså ikke flagre rundt på det kamera der. Sådan dingel noget. Så det bliver nok nede i køretøjet. Vi ses næste gang. Så er det på vej hjemover. Og jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg kører det her, fordi han lægger ikke sin video ud, som han også har vlogget nu her, mens vi har været hernede. Han gemmer den til, når det er, at hans musikvideo kommer ud, så laver han en bagom videoen. Jeg ved ikke, hvad det her det skal blive til, så jeg tror muligvis, jeg redigerer den over på et drive, og så ser jeg, hvad der sker med den, når den kommer dertil. Men jeg synes, det er et monster freaking hyggeligt. Det har været virkelig hyggeligt. Altså ingen tvivl om det. Altså, vi har haft det rigtig sjovt, og vi har lært hinanden bedre at kende. Helt sikkert. Så det synes jeg, det er tosset godt. Og så tror jeg bare, jeg vil lukke den her, og vi ses nede i køretøjet.
Kan du have det godt? Indtil næste gang. I lige måde, Brian. Og det var pisse fedt at møde dig. Sådan der. Så, ikke særlig. Men jeg håber i hvert fald, I har nyttet til den her blog her. I hvert fald, vi har haft det hyggeligt i hvert fald med at lave det. Helt sikkert. Bilen. Og så cut. Jep, så er vi kommet ned i bilen. Og jeg skal til at køre sydpå. Eller det er faktisk nej. Det er faktisk nordpå. For jeg skal jeg køre nordpå. Det er meget, meget sjældent, det sker. Så det er det, vi skal gøre nu. Og jeg regner med at tage landevejen. Der fandt jeg ud af, at jeg sparede per 100 km lå jeg afsted mellem 3,8 og 4,5 km. Eller liter per 100 km. Hvis jeg ligger på E45, så ligger jeg et sted mellem 5,8 og 6,4. Så det er jo en stor besparelse et eller andet sted, så det vil jeg faktisk gøre. Lige sådan vupti-vupti. Ah, det var ikke så heldigt, Jeg har glemt at regne vejr, dengang jeg kom. Så der er min vinduesvisker selvfølgelig kørt. Så hold da pølse, det skal man altså huske at slukke, når man stiger ud af køretøjet. Jobber. Vi kører. Det skal vi også køre. Vi kan jo godt køre i virkeligheden. Skal vi køre i virkeligheden, så kører vi i virkeligheden. Det er ikke bare sådan noget fake noget, man bare lige siger til kameraet, fordi nu faker man den bare lige. Så er der fakening. Jeg er nødt til at komme ud med det her, men det der frustrerer mig mest hernede, eller var hernede, vil det være hernede, det var faktisk, at solen først bryder frem 2 timer før jeg tager afsted. Det har bare været gråt i gråt alle dagene, jeg har været her. Det er det, der frustrerer mig mest hernede. Og nu kigger jeg den vej udover. Der er gråt i gråt. Kigger baglands, så er der sol og lækker vejr. Jeg skulle bare lige ud med det. Af med det. Det var rart. Hjemad. Sådan der. Det var mig. Nede ved den kære Kevin Pedersen. For denne gang. Jeg er lige tømt. Jeg er faktisk lige kommet hjem. Og da jeg så lige kom hjem, så tømte jeg så lige bilen. Og da jeg så lige tømte bilen, så tømte jeg bilen. Og nu er jeg sådan set kommet hjem. Og det er bare det. Så jeg tænker bare, at jeg vil slutte den af her, og så sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og så ved jeg ikke... Det går nok ikke så godt med den der, så vi låner lige, en anden en. Den kommer sådan her. Så... Er det okay? Kunne du bruge det til noget? Jeg tænker, det er i hvert fald bedre end den der sådan hal og mikrofon og bange lige ind i væggen eller noget. Så vi kører lige ind. Tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.